cat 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 hun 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 ko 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 ræv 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 frø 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 hest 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 løve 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 mus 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 svin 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 hundevalp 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 cat cat hun hun ko ko ræv ræv frø frø hest hest løve løve mus mus svin svin hundevalp hundevalp kanin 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 bestil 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 ur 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 skrivebord skrivebord skrivebord
skrivebord, dør, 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 etage, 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 blomst, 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 vind, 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 lektie, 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 krit, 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 kanin, kanin, bestil, bestil, ur, ur, skrivebord, skrivebord, dør, dør, etage, etage, blomst, blomst, vind, vind, lektie, lektie, krit, krit, studerende, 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 stol, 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 læme, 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 hånd, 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 ben, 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 fod, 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 ansigt, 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 oi, oi,
Øj. Øj. Næse. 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 Øer. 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 Studerende. Studerende. Stol. Stol. Læme. Læme. Hånd. Hånd. Ben. Ben. Fod. Fod. Ansigt. Ansigt. Øje. Øje. Næse. Næse. Ører. Ører. Mon. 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 Hals. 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 Mad. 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 Bøf. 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 Brød. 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 Slik. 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 Kylling. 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 Æg. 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 Fisk. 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 Kartoffel. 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 Mund. Mund. Hals. Hals. Mad.
Mad. Bøf. Bøf. Brød. Brød. Slik. Slik. Kylling. Kylling. Æg. Æg. Fisk. Fisk. Kartoffel. Kartoffel. Ris. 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 Sukker. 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 Vand. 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 Mælk. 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 Åben. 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 Tæt. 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 Komme. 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 Se. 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 Holde øje. Holde øje. Holde øje. Holde øje. Ris. Ris. Sukker. Sukker. Vand. Vand. Mælk. Mælk. Åben. Åben. Tæt. Tæt. Komme. Komme. Gå. Se. Se. Holde øje. Holde øje.
Lyt. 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 Sige. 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 Fortælle. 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 Sæd. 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 Stå. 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 Begynde. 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 Start. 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 Opkald. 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 Gør. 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 Hjælp. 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 Lyt. Lyt. Sige. Sige. Fortælle. Fortælle. Sæd. Sæd. Stå. Stå. Begynde. Begynde. Start. Start. Opkald. Opkald. Gør. Gør. Hjælp. Hjælp. Vær godt. Vær godt. Vær godt. Vær godt. Blæv. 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 Koe. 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 Bæ. Bæ. Bæ.
Væge. Sted. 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 Vil have. Vil have. Vil have. Vil have. Tå. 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 Købe. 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 Hoppe. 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 Dans. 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 Vær godt. Vær godt. Blæv. Blæv. Koge. Koge. Bage. Bage. Sted. Sted. Vil have. Vil have. Tå. Tå. Købe. Købe. Hoppe. Hoppe. Dans. Dans. Spille. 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 Fangst. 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 Syn. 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 Svømme. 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 Skære. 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 Rør ved. Rør ved. Rør ved. Rør ved. Skrig. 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 Synes godt om. Synes godt om.
Synes godt om. Synes godt om. Takke. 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 Møde. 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 Spille. Spille. Fangst. Fangst. Synd. Synd. Svømme. Svømme. Skære. Skære. Rør ved. Rør ved. Skrig. Skrig. Synes godt om. Synes godt om. Takke. Takke. Møde. Møde. Vask. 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 Have på. Have på. Have på. Have på. Vær. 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 Flyve. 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 Vente. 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 Hold op. Hold op. Hold op. Hold op. Dø. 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 Bene. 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 Direkte. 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 Efter. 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 Vask. Vask. Have på. Have på. Vær.
Være. Flyve. Flyve. Vente. Vente. Hold op. Hold op. Dø. Dø. Bene. Bene. Direkte. Direkte. Efter. Efter. Igen. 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 Ved. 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 Ned. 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 Tidlig. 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 Nu. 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 Ud. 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 Meget. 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 Hvornår? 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 Hvor? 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 På. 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 Igen. Igen. Ved. Ved. Ned. Ned. Tidlig. Tidlig. Nu. Nu. Ud. Ud. Meget. Meget. Hvornår? Hvornår? Hvor? Hvor? På. På.
Lykkelig. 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 Pæn. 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 Kold. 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 Hid. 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 Varm. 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 Sød. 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 Stor. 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 Lille. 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 Ren. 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 Lykkelig. Lykkelig. Pæn. Pæn. Kold. Kold. Hid. Hid. Varm. Varm. Sød. Sød. Stor. Stor. Lille. Lille. Ren. Ren. Snavset. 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 Tør. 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 Våd. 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 Hurtig. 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 Langsom. Langsom. Langsom.
Langsom. Godt. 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 Dårlig. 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 Hårdt. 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 Let. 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 Høj. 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 Snavset. Snavset. Tør. Tør. Våd. Våd. Hurtig. Hurtig. Langsom. Langsom. Godt. Godt. Dårlig. Dårlig. Hårdt. Hårdt. Let. Let. Høj. Høj. Lav. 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 Lang. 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 Kort. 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 Gammel. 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 Ung. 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 Færdig. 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 Rik. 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 Fau. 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 Grøn. Grøn.
grøn, grøn, rød, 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 lav, lav, lang, lang, kort, kort, gammel, gammel, færdig, færdig, rik, rik, farve, farve, grøn, grøn, rød, rød, sort, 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 blå, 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 dyr, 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 elefant, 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 ged, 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 slange, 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 bryst, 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 skulder, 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 tommelfinger, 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 sort, sort, blå, blå, dyr, dyr, elefant, elefant, ged,
Slange. Slange. Bryst. Bryst. Skulder. Skulder. Tommelfinger. Tommelfinger. To. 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 Tand. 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 Mave. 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 Knæ. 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 Tilbage. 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 Albu. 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 Læge. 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 Arme. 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 Tandlæge. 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 Læger. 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 To. To. Tand. Tand. Mave. Mave. Knæ. Knæ. Tilbage. Tilbage. Albu. Albu. Læge. Læge. Arme. Arme. Tandlæge. Tandlæge. Læger. Læger. Politimand. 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 Brandmand. Brandmand. Brandmand.
Brandmand. Familie. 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 For. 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 Mor. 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 Forældre. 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 Farfar. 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 Bedstemor. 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 Datter. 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 Søn. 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 Politimand. Politimand. Brandmand. Brandmand. Familie. Familie. For. For. Mor. Mor. Forældre. Forældre. Farfar. Farfar. Bedstemor. Bedstemor. Datter. Datter. Søn. Søn. Tante. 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 Onkel. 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 Nevø. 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 Skoleforsyning. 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 Blyant. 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 Lineal. Lineal.
Lineal. Lineal. Penalhus. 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 Viskeleder. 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 Saks. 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 Morgenmad. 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 Tante. Tante. Onkel. Onkel. Nevø. Nevø. Skoleforsyning. Skoleforsyning. Blyant. Blyant. Lineal. Lineal. Penalhus. Penalhus. Viskeleder. Viskeleder. Saks. Saks. Morgenmad. Morgenmad. Frokost. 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 Aftensmad. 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 Køkken. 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 Svinekød. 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 Peber. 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 Grøntsag. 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 Gaffel. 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 Kniv. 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 Plade. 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 Tøj.
tøj, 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 frokost, frokost, aftensmad, aftensmad, køkken, køkken, svinekød, svinekød, peber, peber, grøntsag, grøntsag, gaffel, gaffel, kniv, kniv, plade, plade, tøj, tøj, kasket, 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 stoler, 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 jakke, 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 bukser, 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 sko, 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 nederdel, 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 sokker, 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 skjorte, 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 cykel, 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 undersøgelse, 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 kasket, kasket, stoler, stoler, jakke, jakke, bukser, bukser, sko, sko, nederdel, nederdel,
Sokker. Sokker. Skjorte. Skjorte. Cykel. Cykel. Undersøgelse. Undersøgelse. Ankomme. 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 Afslut. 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 Punkt. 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 Underviser. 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 Lærer. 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 Spørg. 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 Svar. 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 Læs. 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 Tale. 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 Skrive. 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 Ankomme. Ankomme. Afslut. Afslut. Punkt. Punkt. Underviser. Underviser. Lærer. Lærer. Spørg. Spørg. Svar. Svar. Læs. Læs. Tale. Tale. Skrive. Skrive. Tænke. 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 Forstå. Forstå. Forstå.
Forstå. Ros. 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 Hvile. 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 Prøve. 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 Bro. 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 Lagermad. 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 Hugge. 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 Fylde. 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 Drikke. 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 Tænke. Tænke. Forstå. Forstå. Ros. Ros. Hvile. Hvile. Prøve. Prøve. Bro. Bro. Lagermad. Lagermad. Hugge. Hugge. Fylde. Fylde. Drikke. Drikke. Spise. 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 Brug for. Brug for. Brug for. Brug for. Tælle. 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 Betale. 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 Lave om. Lave om. Lave om. Lave om. Få. Få.
Få. Få. Låne. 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 Sælge. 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 God fornøjelse. God fornøjelse. God fornøjelse. God fornøjelse. Mailing. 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 Spise. Spise. Brug for. Brug for. Tælle. Tælle. Betale. Betale. Lave om. Lave om. Få. Få. Låne. Låne. Sælge. Sælge. God fornøjelse. God fornøjelse. Mailing. Mailing. Inviter. Inviter. Invitere. Invitere. Finde. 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 Trække. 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 Skubbe. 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 Tage. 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 Pause. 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 Kontakt. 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 Tur. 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 Følge efter. Følge efter. Følge efter. Følge efter. Råbe.
Råbe. Råbe. Råbe. Inviter. Inviter. Finde. Finde. Trække. Trække. Skubbe. Skubbe. Tage. Tage. Pause. Pause. Kontakt. Kontakt. Tur. Tur. Følge efter. Følge efter. Råbe. Råbe. Følge. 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 Undskyldning. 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 Håber. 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 Bekymrer. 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 Kærlighed. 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 Had. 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 Smil. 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 Grine. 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 Søn. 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 Trøm. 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 Følge. Følge. Undskyldning. Undskyldning. Håber. Håber. Bekymrer. Bekymrer. Kærlighed. Kærlighed. Had. Had.
Smil. Smil. Grine. Grine. Søvn. Søvn. Trøm. Trøm. Kontroller. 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 Køer. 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 Besøg. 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 Arbejde. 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 Dræbe. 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 Holde. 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 Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Pluk. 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 Sitte. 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 Passer. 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 Kontroller. Kontroller. Køer. Køer. Besøg. Besøg. Arbejde. Arbejde. Dræbe. Dræbe. Holde. Holde. Gå glip af. Gå glip af. Pluk. Pluk. Sitte. Sitte. Passer. Passer. At vise. At vise. At vise. At vise. Sit. Sit. Sit.
Sæt. Sende. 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 Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Bliv. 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 Efterår. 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 Blæse. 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 Dyrke. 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 Grå. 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 Lilla. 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 At vise. At vise. Sæt. Sæt. Sende. Sende. Bevæge sig. Bevæge sig. Bliv. Bliv. Efterår. Efterår. Blæse. Blæse. Dyrke. Dyrke. Grå. Grå. Lilla. Lilla. Følelse. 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 Vred. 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 Trist. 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 Vær. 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 Blæsende. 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 Overskyet. Overskyet.
Overskyet. Overskyet. Saltet. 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 Alene. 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 Smuk. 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 Grim. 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 Følelse. Følelse. Vred. Vred. Trist. Trist. Vær. Vær. Blæsende. Blæsende. Overskyet. Overskyet. Saltet. Saltet. Alene. Alene. Smuk. Smuk. Grim. Grim. Sulten. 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 Fuld. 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 Dyrt. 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 Billig. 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 Fraværende. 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 Til stede. Til stede. Til stede. Til stede. Store. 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 Ret. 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 Won. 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 Sy.
Sulten. Sulten. Fuld. Fuld. Dyrt. Dyrt. Billig. Billig. Fraværende. Fraværende. Til stede. Til stede. Store. Store. Ret. Ret. Vund. Vund. Sy. Sy. Lige. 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 Sikker. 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 Tørstig. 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 Tyk. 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 Tynd. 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 Svag. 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 Stærk. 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 Begge. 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 Et kors. Et kors. Et kors. Et kors. Rundt om. Rundt om. Rundt om. Rundt om. Lige. Lige. Sikker. Sikker. Tørstig. Tørstig. Tyk. Tyk. Tynd. Tynd. Svag. Svag. Stærk. Stærk. Begge.
begge. Et kors. Et kors. Rundt om. Rundt om. Baglæns. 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 Bag. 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 Måske. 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 Aldrig. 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 Temmelig. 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 Sammen. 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 Før. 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 Altid. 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 Mellem. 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 Så længe. Så længe. Så længe. Så længe. Baglæns. Baglæns. Bag. Bag. Måske. Måske. Aldrig. Aldrig. Temmelig. Temmelig. Sammen. Sammen. Før. Før. Altid. Altid. Mellem. Mellem. Så længe. Så længe.